Hvorfor er det, I stjæler, mand? Det er så dumt, på et eller andet tidspunkt, så bliver jeg snuppet i det. Altså, bror, vi er ikke blevet taget endnu, jo. Så der er ikke sket noget, jo, kan man sige. Altså, jeg stjæler ikke for at få penge for lortet. Det er jo kun for adrenalin, jeg får ved at løbe. Det er det eneste, der er fedt ved det. Det er dumt. Prøv at høre, det sker ikke noget, ikke? Er vi blevet taget endnu? Nej. Bliver vi taget? Nej. Ved du hvad, det... Jeg er overladen til jer. Jeg gider ikke det her. Gør ikke klar over, hvad det er, du skal gøre, ikke? Jo. Gør det. Hey, stop! Anders, er det rigtigt? Ja. Jeg har din data her, Anders, og jeg kan se, du har været ude i noget rigtig snavs. Du har gjort nogle ting, du ikke skulle. Ah, snavs og snavs. Anders, lidt småt butikstyveri. Nå, butikstyveri og kun butikstyveri. Ja, kun, indtil videre. Okay. Har du overvejet konsekvenserne af det her butikstyveri? Har du overvejet konsekvenserne af sådan et butikstyveri her? Jeg har ikke haft de store konsekvenser endnu, men du så må tage den derfra, hvis der sker noget. Ja, det kan være alt overskyggende konsekvenser. En plet på straffetesten strækker langt ind i dit voksenliv. Men må jeg vel tage den derfra? Altså. Pøj mig med det så, Anders. Jeg håber det bedste for dig. Jo, tak. Det er en dum idé, at du rammer rundt og stjæler, men også det, som du har sagt, at det giver dig adrenalin. Måske kunne det være, at du skal starte til noget løb eller noget andet. Du får ikke det samme adrenalinkick, som du gør, hvis jeg stjæler og så løber fra det. Det er så rigtigt nok, men hvad kan man gøre? Du kan for eksempel hvad? Prøve at løbe og sådan tage tid og sådan lidt af hvad? Ja, så helt som løber med at prøve at slå din tid. Hvad skal jeg tage tid på? Har med du. Du får lov til at bruge det. Dit ur? Ja. Gave for mig til dig som en god ven. Fordi, så du giver mig det her, så jeg skal stoppe med kriminaliteten og starte løb. Ja. Jeg skal give det et forsøg. Tak. The bow-legged one.